Hej, mit navn er Michael Risa, og jeg har Carlsberg Risa. I den her video vil jeg lige fortælle lidt om vores Volkswagen Golf 1,4 TSI Highline med automatgear fra april 2015. Der er tale om Volkswagen Golf 1,4 TSI'er med 150 hestekræfter og en DSG gearkasse. Den er fra 4. måned 2015 og er på vej til 75.000 km. Grunden til, at vi egentlig tænkte, den her den er lidt sjov, den vil vi gerne prøve at sælge. Det har vi her. Den er altså fin udstyr. Den er med scenerne og LED kørelys. Den er parkeringssensor for og bag. Den er bakkamera. Den er en del ledersæder. Den er Pro. Den er adaptiv fartpilot. Mørktone ruder. Aftagelig træk. Det dur. Pæn bil i sort metal. Kosmetisk, der står den sådan set pænt ude for overgangen kilometer. Den har en lille prikbulle i venstre bagskærm. Det kan være, vi lige kan se den her. Det er en dør, eller et eller andet, der er slået op. Der er ikke fået det lagt. Der er en lille ris på en forkofanger. Udover det, så er der ikke noget udover med en brugsmål. Lad os prøve at gå ind. Det er fedt, de sidder her. Ikke nok med det, så er det også med massage. Ergo aktiv sæder. Her kan vi se en adaptiv fartpilot. Den er front assist, kan vi se der. Navi Pro har vi lige her, altså den store skærm. Automatgear, parkeringssensoren. Tozone klimaanlæg selvfølgelig. Der er Bluetooth-fin, der er stemmestyring i den. Alt foregår godt nok på engelsk eller tysk, men det kan langt de fleste i dag heldigvis. Kunne det her være en bil for dig, så vil jeg faktisk sige, at her er et rigtig godt eksempel på, hvordan man kan få en 2015 Golf, der har et rigtig fint udstyrsniveau og fornuftig kilometer og i en OK pæn stand. Tag fat i os. Vi er fanget på 54, 55, 56, 57, 54, 55, 56, 57. Vi glæder os til at høre fra dig. Tak fordi du gik med.